sammen, og velkommen til den her video. Emmes kreaverden. Okay, i dag har jeg så tænkt mig at lave et haul, fordi at jeg er kommet hjem fra USA. Og så har jeg tænkt mig at lave et haul på alle de ting, jeg har købt, undtagen selvfølgelig det, I har set på kanalen. Det kan være, at jeg sådan lige kan linke ned i beskrivelsen, hvis jeg husker på det, fordi at så kan I se, hvad jeg også har købt, hvis I kan se den, og det er sådan alle kreatingene og sådan noget. Men ja, og så vil jeg også bare lige inden her video begynde at sige, at der er mange, der har spurgt, om min lille søster, hun vil lave en YouTube-kanal. Og der er så mange, at man nærmest ikke sådan kan nå at svare alle, fordi der er så mange, der skriver det, så derfor vil jeg bare lige sige det i en video. Og jeg vil bare lige sige, at det gør hun altså desværre ikke, fordi man skal vist være 13 for at lave en YouTube-kanal, og hun er altså kun 9, så hun må ikke. Eller der er andre, der også der er under 13, der laver det, men YouTube kan sådan, hvis de finder ind på ens YouTube, tingling, så kan de så lukke ned, og det er også det, jeg tror, der er sket ved Madikkens Verden, fordi at hendes, den blev lukket ned. Det var ret nederen, men hun har lavet en ny YouTube-kanal nu, så den hedder Madikkens Anden Verden. Så ja, men ja, og så må hun heller ikke få mine forældre, fordi at de også synes, hun er for lille til at lave det og sådan noget. Så ja, hun laver i hvert fald ikke en, hun vil gerne, men hun må ikke. Men ja, lad os egentlig bare komme i gang med videoen nu. Så ja, lad os gå i gang. Okay, så det første, jeg tænkte mig at vise, er alle kawaii-tingene, så de kommer her. Okay, så det første, jeg har købt, er de her to mega nuttede, sådan mærkelig form. Og jeg synes i hvert fald bare, de er mega søde. Og jeg har tagget til sådan her, de hedder Uffi eller et eller andet. Så ja, jeg synes i hvert fald bare, de er mega, mega søde. Okay, den næste ting er så den her mega cute lille panda. Jeg synes, den er så mega sød. Og så var der i alle regnbuefarverne, jeg valgte så den i lilla, fordi at jeg synes, det var den, der var sødest. Og den har også som altid, som I synes altid er så mega sjovt. Skriver altid ned i kommentaren min. Det skal man altså bare lige sige. Den har et numsehul, og der er så nuttet. Jeg ved ikke, om jeg er bare mærkelig, men jeg synes bare, at på Bamse, når de laver sådan et her numsehul, jeg synes bare, det ser så mega nuttet ud. Jeg ved ikke hvorfor. På katte synes jeg, det er klamt ud, men på sådan andre dyr, synes jeg bare, det ser mega nuttet ud. Og så er det mega sjovt, fordi den kommer sådan med sådan et tag, som om det er en squishy, fordi den har sådan både en ball chain, og så har den et tag. Men ja, tagget ser sådan her ud. Næste har jeg så købt ind i Claire's. Jeg tror, at mange af jer kender den butik. Jeg ved ikke, der er i hvert fald nogen af jer, tror, der kender den butik. Og der købte jeg så den her squeezemose. Jeg ved ikke, om den er giftig, fordi at den, der er en sådan squishy indeni. Men ja, jeg synes i hvert fald bare, den var mega sød. Og så er den selvfølgelig squishy. Den er sådan ret dense. Den er ikke sådan særlig soft. Men det er stadig sådan ret nice. Min lille søster har sådan en kæmpe hund, men jeg har den lille. Næste ting, jeg købte, den er jeg mega glad for. Det er den her Gudetammer. Og den matcher mig lige i dag. Perf. Men ja, det er den her Gudetammer, og det er ikke sådan en normal form. Den er ikke sådan bare ikke blomme sådan normalt. Den er sådan sushi. Jeg kan ikke lide sushi, men jeg synes, det sådan, ser ret cute ud og sådan noget. Så det er sådan det der ris, og så er det her så tang, og så er det jo Gudetammer. Og jeg synes bare, den er mega, mega sød. Og den er også mega blød, fordi det er sådan Sanrio. Bamser synes jeg altid er mega bløde, men de er så også lidt dyre, så ja. Men ja, den er i hvert fald bare mega, mega sød, og den her den kom også med et tag. Den kom med det her lille cute. Den sidste sådan bamse-agtige ting, det er det her penalhus. Og det kan være, hvis I har sådan set nogle af mine videoer, mens jeg var i USA, så har I nok set nogle af de her ting sådan på video. Men ja, jeg er så mega glad for den her. Det er fordi, at jeg sådan havde også lidt brug for et nyt penalhus. Og så tænkte jeg sådan, at hvis jeg skulle have et nyt penalhus, så ville jeg sygt gerne have sådan et Sanrio. Og min yndlingskarakter, det er Pompom Puren, så jeg valgte det her. Men den har ikke noget. Den kunne godt lige have haft et numsehul, bare lige der. Men ja, altså, den er også bare mega, mega blød, og den er så mega sød. Og den er bare gul, som er min yndlingsfarve. Og den kom faktisk også med tag. Mange af karaktererne, ikke alle karakterer, men sådan med sådan lidt flere karakterer. Og det, jeg har faktisk allerede pakket det til skolestart. Så jeg har sådan alle de ting hernede i, som
jeg skal have med. Og nogle af de ting har jeg også købt. Så der kan jeg lige åbne her. Og jeg har gået efter et kawaii tema i år i mit penalhus. Så det første, jeg har her i, det er det her Hello Kitty viskelæder. Så fik jeg også de her to i den samme butik. De her to små Hello Kitty viskelæder. Den næste ting er så bare en lille blyantspidser. Men ja, den har i hvert fald det her, den er sådan japansk-agtig. Og ja, så er det bare en blyantspidser, så kan man også åbne den. Okay, så den næste ting er så den her, og det er sådan nok den skolerelaterede ting, jeg allerbedst kan lide. Og det er Akuma Pin. Jeg synes, den er så mega, mega cute. Og jeg er der egentlig bare Rillakuma på, og Kurillakuma og Kiyotori. Og så har den også den her lille Rillakuma over sådan i siden. Jeg synes bare, det er mega cute. Og så er det sådan en, hvor det er en kuglepen med sådan alle regnbuefarverne, sådan sort. Og der er mange, der var en video, hvor jeg lavede, hvor der var mange, der troede, jeg var sådan farveblind. Men det er jeg så ikke. Det er fordi, lyden den var blevet sådan mærkelig, så lyden kom ikke på det rigtige tidspunkt. Så når jeg tog en ting, og jeg så sagde sådan alle farverne, så var det ikke det rigtige, jeg sagde. Altså, man kan også se det i videoen, fordi jeg siger det ikke på det rigtige tidspunkt. Men ja, det var bare fordi, at så blev lyden mærkelig. Jeg ved ikke, hvorfor den blev mærkelig. Så det lyder som om, at jeg sagde sådan, hvis den for eksempel var sort, så sagde jeg sådan rød. Men ja, lyden blev bare mærkelig. Men ja, der er både sort, selvom den er sådan grå i det. Og så er der så lilla, lyserød, rød, orange, gul, grøn og blå. Så den er jeg sygt glad for. Køb den her sådan lille Gudetama. Jeg kan ikke huske, hvad de her hedder, men ja, den har jeg i hvert fald bare på min skoletask. Så ja. Yeah. Okay, det næste er så de her mini sådan klipse, og de er bare mega, mega søde. Og de er fra Sanrio. De kostede $6 for alle dem her. Og jeg kan lige tage dem ud, så jeg kan vise dem sådan lidt bedre. Okay, så den første her, det er Kiki, og så har jeg også Lala, så det er Kiki og Lala, eller Little Twin Stars. Så har jeg også mine yndlings, og det er Pom Pom Purin. Så er der også en Hello Kitty. Og til sidst, så er der en My Melody. Så ja, det er jeg også sygt glad for. Og den sidste ting, det er de her Rillakuma klistermærker. Og jeg synes i hvert fald bare, at de her, de er mega, mega søde. Og det er sådan bakery, Rillakuma bakery, så det er sådan en bageserieagtig, hvor de er sådan inde i alle mulige mad. Så jeg synes i hvert fald, var de mega, mega søde. Og det var så alle de kawaii ting, jeg havde. Og nu vil jeg så gå videre til squishies. Så ja, nu kommer squishiesene. Ja. Okay, så ja, jeg ved godt, at squishies er giftige og sådan noget, men det er sådan, jeg elsker bare squishies. Så nu bruger jeg dem ikke rigtig som sådan squishies, eller hvad man kalder det. Nu bruger jeg dem mere bare som sådan pynt, fordi jeg synes, de er så mega søde og sådan noget. Så jeg tager dem heller aldrig ud af pakkerne og sådan noget. Så ja. Og ja, de er alle sammen fra sådan mærke. Der er Punimaru Creamy Candy, og så er der Sanrio. Og der er mange, der siger, at de ikke er sådan giftige og sådan noget, men jeg ved ikke sådan helt, om jeg tror på det, så. Ja, for de kan også bare sige det, sådan for at folk stadig vil købe squishies, bare for sådan at sådan sige det. Så fordi at hvis at, de ikke sagde det, så var der jo mange, der ikke ville købe fra dem. Men når de så siger det, så er der nogen, der sådan nok stadig vil købe fra dem, fordi de siger, de ikke er giftige, men det kan jo stadig godt være, de er giftige. Så ja, men den første, jeg købte, den er jeg mega glad for, og jeg har aldrig set den før. Det er den her Pom Pom Pyrin Dango, og så spiser den den her dangoen, og jeg synes bare, den er mega sød. Den her, den kostede $10, og ja, den er bare mega sød, og det er Pom Pom Pyrin, som jeg elsker. Og den har numsehullet. Og jeg synes, det er mega mærkeligt stå sådan og vise squishies, fordi det er så lang tid siden, man har gjort det, synes jeg. Men ja, den har i hvert fald bare det her mega, mega sød tag. Og den her, synes jeg, er mega nice, men det er sådan et lille akryltag med Pom Pom Pyrin. Jeg tror, at det er meget svært sådan at se, men ja, den er bare mega, mega sød og sådan ret tyk. Men ja, lad os egentlig bare give den et squish. Den næste er jeg også mega glad for. Det er denne her. Og jeg forstår ikke, den kostede også $10. Og det er Punimaru Creamy Candy. Yummy Bear, eller den hedder Yummy Bubu. Jeg ved ikke, om I kender det mærke, men de har lavet sådan nogle skyer, og så har de lavet et samarbejde med Creamy Candy, og så har de så lavet en
yummy bear version. Så den er bare mega sød. Og jeg elsker sygt meget indpakningen. Så ja, den er bare mega sød. Den næste sådan kategori, eller hvad man kalder det, det bliver så sådan en random ting. Fordi jeg har sådan alt muligt, som jeg ikke rigtig kan lave til en kategori. Så ja, det kommer her. Okay, så det første jeg har, det er bare den her body lotion, fordi at vi var sådan meget i poolen, så man blev sådan mega tør hud, og så tænker jeg, at jeg måske også vil bruge den til slim. Eller jeg købte ikke den her, jeg fik den bare af min mor, så ja. Okay, den næste ting, det er den her hand sanitizer, og den dufter mega godt af æble, og den er lyserød med sådan blå prikker indeni, og den dufter så mega godt. Og så den næste ting er jeg også mega glad for, jeg ville ønske, jeg havde købt en til, fordi at de er sådan meget billigere derovre. Den er i hvert fald mega glad for, jeg har den også på lige nu, så ja, den er i hvert fald mega glad for. Næste ting, den er virkelig random, men det er det her. Ja, det er, jeg ved ikke, om I kan se, hvad det er, men det er sådan et stykke af de der, når man sådan er i poolen, så har man nogle gange sådan en lang badeting, og det er sådan en rørting. Og så har min far sådan skadet den over. Så jeg fik sådan det her stykke, men jeg har fået to stykker, fordi så jeg tænkte mig at lave slim cube, eller hvad det hedder. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, det der sådan slim, hvor man har sådan nogle firkantede stykker svamp i slimen. Ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det skal være brugt til slim. Og den sidste ting i random ting er nok sådan den ting, jeg er allergladest for, alt det, jeg købte på ferien. Og det er den her lille nuttede sag. Og det er den her taske, jeg har købt, som er fra Marc Jacobs. Og jeg er sygt glad for den, fordi at der det er bare verdens perfekte skoletaske, som I nok kan se. Så ja, den er bare virkelig god. Det er selvfølgelig ikke på selve posen. Ja, det er selvfølgelig tasken der indeni. Jeg elsker den så meget. Så ja, det er den her Marc Jacobs taske, og så er den sådan sort her, og så den hvid her, og sort her. Og så er der sådan et lille rum her. Og så nede i bunden, der er den så grå. Jeg skal sådan den her rem, jeg synes det er så mega nice. I stedet for sådan en lille tynd rem, så synes jeg bare det er meget nice med sådan en mega stor, sådan, som om det er et bælte på en måde. Og så står der bare Marc Jacobs, den er sådan blevet justeret lidt, så om foran står der ikke lige Marc Jacobs, fordi det er sådan er zoomet ind. Men her om bagpå kan man se, der står Marc Jacobs. Så ja, jeg synes i hvert fald bare, den er mega, mega flot. Så har den så to rum, sådan, den har sådan det her foran, som er sådan et lidt større rum. Det er sådan lidt svært at vise. Der ligger noget papir i fra Chinatown. Og så har den så også et rum her om bag, som er sådan et meget sådan tyndt rum, hvor man lige kan have nogle ting i. Sådan for eksempel bare lige en telefon eller et eller andet. Så ja, nu går vi så videre til den sidste kategori, og det er tøj, så ja, den kommer lige her. Så den første ting har jeg faktisk allerede på, og det er den her Tommy Hilfiger i gul. Det er bare sådan en t-shirt, så ja, og så er der bare lige logoet lige her. Men jeg er egentlig bare sådan plain gul. Men ja, der kommer lige try-on sådan på alle tingene, når jeg er færdig. Sådan med at sådan vise alle tingene. Så kommer lige try-on på alle tøjet på samme tid. Og der kommer i hvert fald try-on på tingene. Jeg ved ikke, om jeg lige lægger det sådan ind alt sammen til sidst, eller om jeg lægger sådan, hver gang jeg har snakket om hver ting, så kommer der try-on. Men så det næste har jeg faktisk også på. Jeg gider bare ikke lige til at tage det af, så vi viser det. Men det er de her bukser. Og den næste ting, det er så den her Ralph Lauren hoodie. Og alt det her tøj, det har mine forældre sådan givet mig. Undtagen bukserne, dem skulle jeg selv købe, så ja. Men den næste, det er fordi jeg manglede sådan en hoodie, og så synes jeg bare, den her, den var sådan bare normalt sådan grå. Så ja, resten af tingene, det er så t-shirts nu. Og det næste, altså den her t-shirt, hold da op, der blev der lige lyst, der var. Hvad sker der? Sådan. Hallo. Det er hver gang, jeg åbner den. Hvorfor kommer det lys? Hallo. Man bliver nødt til at have ansigtet med. Men ja, det var den her t-shirt, den er bare blå, og så er logoet med rød. Så ja. Okay, den sidste t-shirt-agtig. Det er den her Calvin Klein, og jeg synes bare, det er sådan ret nice ud, fordi at der sådan er sådan striber i det sådan. Jeg ved ikke hvorfor, jeg synes bare, det er så ret nice ud. Ja, sådan er bare sort med hvid, hvor der står Calvin. Og så er der sådan streger på, og så heroppe, der er der sådan blå og hvid sådan detalje. Så ja. Og det sidste i det her haul, det er så
den her trænings-t-shirt, fordi at jeg manglede sådan en ny. Ja, det er lige bare den her grå Nike. Jeg er så færdig med at vise alle tingene, og nu kommer der så lige trial. Nu kommer det lige her. Jamen, det er jo også fedt. Så lige her, hvor man står og skal til at lave try-on, så finder man lige ud af, at man har glemt noget. Og det er de her Nike-sko. Jeg vil bare lige vise dem her, fordi jeg gad ikke lige så godt op igen. Ja, det er egentlig bare de her Nike-sko. Der er ikke sådan, det er ikke sådan nogle mega sådan seje nogen eller sådan noget. Bare sådan nogle sorte, grå-agtige nogen. Fordi jeg var sådan lidt ligeglad med, hvad for nogen jeg skulle have. Det er jo bare til sådan idræt og sådan noget. Så ja, det er egentlig bare de her Nike-sko, så dem kommer der også try-on på. Så ja. Haul. Jeg håber meget, at I nåede den her video, og vi ses med en anden gang. Så ja, hej!